Funktionsafprøvningen skal dokumentere, at ventilationsanlægget overholder bygningsreglementets krav til luftmængder, specifikt elforbrug til lufttransport, samt at eventuel behovsstyring fungerer efter hensigten. Testen skal udføres, før huset tages i brug. Af praktiske årsager har vi dog valgt at filme i et beboet hus, men principperne er de samme. Inden målingerne skal ventilationsanlægget være indreguleret og klar til drift. Ventilationsanlægget skal kunne yde en luftmængde på 0,3 liter per sekund per kvadratmeter. I køkkenet skal udsugningen kunne forøges til mindst 20 liter per sekund. I baderum skal udsugningen kunne forøges til mindst 15 liter per sekund. Og i WC-rum uden bad og i bryggers skal der kun udsuges mindst 10 liter per sekund. Det specifikke elforbrug til lufttransport må ikke overstige 1000 joule per kubikmeter ved en luftmængde på 0,3 liter per sekund per kvadratmeter. Det specifikke elforbrug, SFP, kontrolleres ved at måle den indblæste og udsugede luftmængde, samtidig med, at blæsernes effektoptag måles. Luftmængden måles enten ved at måle luftmængderne på armaturerne eller i kanalerne ved ventilationsanlægget. Luftmængderne gennem indblæsnings- og udsugningsarmaturerne bestemmes med en håndholdt måletragt, der kan omslutte åbningen. Du skal være opmærksom på, at hvis du måler hastigheden i kanalerne, skal du som minimum måle i en afstand på 5 gange diameteren nedstrøms fra ventilator, spjæl og bøjninger. Ellers vil målingerne blive for upræcise. Luftmængden på en M-hætte, der tilsluttede ventilationsanlægget, måles ved at benytte trykstussen i M-hætten. Det målte tryk omsættes til en luftmængde ud fra M-hættens kurveblad. Målingerne skal foretages med fuld varmegenvinding. Måling af blæsernes effektoptag kan for eksempel foretages i ventilationsanlæggets klimkasse, i eltavlen eller ved at montere en måler i ventilationsanlæggets strømforsyning. Effektmålinger i eltavle eller klimkasse må kun udføres af personer, der er tilstrækkeligt kvalificeret til at udføre arbejdet, så de kan undgå de farer, som elektricitet kan skabe. Effektoptaget måles med et effektmeter, så der foretages en samtidig måling af spænding og strøm. Målingerne igangsættes samtidig med luftmængdemålingerne og afsluttes, når luftmængdemålingerne er færdige. Testen er acceptabel, hvis den målte SFP-faktor maksimalt overstiger kravet med 8%, og hvis den målte luftmængde gennem et armatur maksimalt ligger på plus-minus 15% for kravet i BR18. Der udarbejdes en funktionsafprøvningsrapport, der beskriver oplysninger om, hvem der har udført funktionsafprøvningen, hvilke forudsætninger og forhold målingen er udført under, målepunkter, måleudstyr, der er anvendt, samt hvor og hvornår det sidst er kalibreret, de opnåede måleresultater og det samlede resultat.